User entered your channel. Ink real! Altså, det er jo ikke særlig svært at slå hurtigt. Man skal bare trykke en masse gange på sin mus. Det kan jeg for også godt. User left your channel. Hvem gik ud? Gjorde den penis. Gjorde det ikke mere. Var det Chris, der gik? Ej, din fæsser. Jeg bliver jo lige så glad, når jeg tror, at Chris, der går. Men hold nu kæft, lol. Hvad har Chris nogensinde? Jeg vil have en ryg. Han irriterede os rimelig meget i går. Det er bare fordi vi sagde, at vi håbede, det var dig, der var gået ud hver gang. Det er altså ikke det kun det, I sagde, vel? Ja, det har I også gjort.